Værsgo alle sammen. Værsgo. Hvorfor sagde jeg værsgo? Sådan en rigtig film. Men i hvert fald, velkommen tilbage til episode 3 af vores lille Minecraft Let's Play. I dag der har vi Fast Eagle med. Goddag. Sealer. Goddag. Så vi skal bare spille videre og chill lidt og you know. Ja, det kunne du have sagt, at det var din tur. Ja, fuck det. Ja, det kunne du have sagt, at det var din tur, din fæk. Bare. Ja, men jeg slet det. Wow, bare okay. Lad være, søs, lad være. Bare lad være. Lad være med det. Lad være med det der. Lad være. Faktisk rimelig irriterende at høre på. Hvad fanden får? Fedt. Et Det eller er andet. et klamt cykeldyr. Mm. Se, hvor der er noget værk henne. Lige her. Ja, noget dybt nok. Til at fisk. Hvor man kan komme ud og fiske igen. Lige her. Der er sgu da ikke meget værk. Ja, men vi gør det. Vi kan ud det. Wow. Jeg ved ikke, men jeg ved, det er noget, der hedder hænder. Magisk begivenhed. Nej. For. Men det er noget, han tror, fordi han er så dum. Du ved godt, jeg kan høre dig, ikke? No Nej, shit. Det vidste jeg jo slet ikke. Fuck, Hvor man. er der, der har endnu magisk evne, det hedder ører. Det sidder på hovedet. Og det er det eneste organ, der aldrig nogensinde holder op med at vokse. Wow, stop. Har jeg en sæde? Nej. Nej, men jeg har 3 døde får, hvis det kan hjælpe. Rasmus, har du en sæde? Nej. Fik I ikke 2 sæder på et tidspunkt? Det tror jeg da ikke. Nej. Meningen er, at vi fik en sæde, mand. Nej, Det tror jeg ikke gjorde. det ved jeg sgu ikke. Nå, rigtigt. Jeg kan bare huske min mist nede der. Det tror jeg. Det gjorde vi sikkert. Jeg har lige fundet en smuk hest her. Måske kan du bare lade den bo ude sådan en mellemtid. Okay, jeg kom til at tænke på, hvor meget uld har I? Jeg har 3 stykker. Jamen, så er vi nok til at lave en seng til os alle. Jeg har 0 stykker, fordi jeg brugte det sidste på. Ja, vi har alle sammen med en seng. Men Ja. har du sovet i min? Nej, jeg har ikke. Jeg skulle sætte til hos Rasmus. Hvorfor skulle jeg sove din? Så det var, jeg spawnede et eller andet lort. Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Jeg kan godt lide, at jeg har det faktum, at jeg kan hakke det og træ min rose, hvis jeg vil. Vil I se min smukke hest her? Ja. Ja, det er faktisk godt. Og jeg vil lige hakke det og træ færdigt. Hvordan fuck er det nu, man laver en sådan en sele? Fucking. En sæde? Nej, en sad. Snor. Ja, præcis som Endo. Hvis man skal bruge en snor, så skal man have slime. En slimekugle i hvert fald. Jamen, hvordan fuck? Hvor er det, man... Hvordan fuck er det noget spil med noget at gøre? Spørg dem, der har lavet spillet, for det har jeg prøvet at være inde og tjekke på. Der er spil. Hey. Hvem der har lavet spillet? Au, lad være med at fløjte seriøst. Ja, det fandt de ud af. Det kan jeg hvor snoren er. Den er under værktøjer, eller redskaber på, hedder det. Ja, der er virkelig også bare mange snor her. Ja, jeg har lige fundet 4 edderkoppetråd og en slimekugle. Nemlig. I skal bare nakke en slimekugle, så. Det kan man vist finde under jorden og sådan noget. Under jorden og sådan noget. Patrick, jeg har en seng til dig. Patrick, jeg under våben og redskaber. Hvor ser du den der? Er det under faklen, eller hvad? Den allerbagerste. Hvorfor kan jeg ikke se? Den allerbagerste. Det er, du ved, under redskabsfaklen, allerbagerste sektion. Ja, der er ikke noget. Jo, hvis du bliver ved med at trykke ned, så kommer du på men jeg kan ikke trykke ned overhovedet. What? Det er ikke rigtigt. Men der var inde under crafting table. Man skal være under crafting table for at kunne se det. Det er noget andet. Wow, okay. Men det er jeg også så. Okay, ja, hvis I finder en slimeball, så er vi sikre. Og, oh my god, det er rigtigt nok, vi skal også have en gris. Hvorfor fanden tænker jeg ikke på det? Der er 3 griser herovre, hvor jeg er. Hvor er du? Er du den grønne? Røde? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke. Wow, chill. Vi satser på, at du er den grønne. For jeg tænker, at det er overste. Ja, jeg er i nærheden af noget vand i hvert fald. Ja, ikke dræber alle sammen. Nej, jeg dræber en. Det er fint. Kan man fiske i lava? Wow. Jeg kender ingen som dig, Er det Patrick. ikke så godt, Rasmus, min hest?
eller den, der er fri. Wow. Wow, så kan man bare høre en eller anden råb. Fuck, min lillebror råber. Det kan man høre. Kan du ikke lige holde kæft, mens vi laver video? Hold kæft. Prøv du at sige det til ham. Patrick, jeg mener det. Jeg ved, det er ikke min. Det var min lillebror. Ham får du ikke til at holde kæft. Lillebror er seng for lang tid siden. For lang tid siden. Lang tid siden. Hallo, følg nu med! De kigger bare på mig, som om jeg er snot dum. Wow, okay, så kan man til at lukke det ind mod. Sagde du en hest? Ja, 2 heste. Kom nu ind med jer. Ind med jer. Kan I ikke lige hjælpe mig med at skubbe den ind? Jo, den helt brune, Patrick, det er den, jeg har taget. Wow, I skal nok gøre det for... Ja, sådan der. Kom ind med ham. Kom ind med ham. Kom. Hvem er en god gris? Ja, du er en god gris. Ja, kom ind. Ja, vi har 2 gris. Så skal vi lige hore dem. Finder vi det sidste her? Det hedder... Jeg prøver at sige så pænt som jeg kan. Så bare nak det lort. Nak den. Okay, så er der koteletter. Jeg skal have mine koteletter. Ja, det er godt det. Au. Okay. Så slår jeg dig. Ja. Nå, det vidste jeg ikke, at det er lidt som mig, at jeg blev at slå gris. Wow. Wow. Det er ikke, hvad der sker lige nu. Nej, ja. 2-2. Jeg går i seng. Ja, det er godt. Rasmus, jeg har sat en seng inde i det lille rum der. Det kan jeg se. Nå, let's go. Let's sleep. Skal jeg have et kort, så jeg kan gå på jagt efter en by? Det må du gerne. Det kunne egentlig... Ja, hvorfor dog ikke høre med alle kulderødderne? Jeg skal også have noget mad på tur. Vi skal også have lavet en farm. Hallo, jeg har fucking genial idé. Vi laver et... Fuck, det kommer til at se klamt ud. Glem det. Ja! Nej, fuck det. Hashtag YOLO. Hvordan? Hashtag YOLO. Så går jeg på vandretur. Vi ses, drenge. Held og lykke. Ses du. Det kan godt være, jeg skal have mit kort. Eller have et kort. Jeg ved ikke tænkt på. Jeg kommer med dig, Kristoffer. Har du et kort? Nej, du ødelagde det. Nå, ja, det er rigtigt. Din fucking idiot. Hold nu kæft, Patrick. Hold nu kæft, Patrick. Du ved, hvor varmt vi er, så det er ikke noget nyt, du. Rasmus, har du et kort, vi må låne? Eller er det... Siger du fuck også? Ja, så... Fuck ja. Ej. Hvis I nu fucker det helt op, men hvis I, det er vores eneste kort. Det var færdigt, laver et nyt. Laver et nyt. Wow, Patrick. Sådan. Det er ikke bare lige noget, man laver. Jo. Rødsten, papir og jern. Det finder I bare. Rødsten, nemt nok. Papir, nemt nok. Jern, nemt nok. Det er fint. Hvis I går ned og finder alle de materialer der, så kan I jo bare selv lave den. Jo, vent nu lidt. Er det sådan nogle papirer for bøger? Nej, du skal egentlig bare... Ja, bare normale papirer. For bøger, så hvad? Du kan også lave papir på andre måder, mener jeg. Må jeg lige spørge noget, er det for bøger, for eksempel? Nej, I skal bare papir, kun papir. Og så skal du så have et kompas, det skal du lave først. Kan man så... Det er jo så kompasset. Kan man ikke få papir ud af bøger, spørger de? Det tror jeg, hvis du ødelægger dem. Nemlig det der ting. Og der er bøger på, der er bogreoler på alle landsbyer. Så jeg går til landsbyen herovre og samler bøger efter. Nej, det skal bare noget jernmalm og en rødsten egentlig. Jernmalm har du af de bukser. Men dem kan man nok ikke hælde på her. Tror jeg. Nej, der er landsby derovre. Men der er ikke noget som helst. Jeg ved ikke, om du har taget alle bøgerne væk. Du har nok ikke tænkt over det. Det ser som en shitty landsby nogensinde, men der er ikke en skid. Nej, det er der fandme ikke. Jamen, det er sådan en fucking kedelig landsby, mand. Rasmus, har du bo her og klage over det? Ja. Rasmus, har du holdt øje med tiden, eller går det fucked? Wow. Det er faktisk rigtig godt, du nævner det, fordi vi skal faktisk til at runde af nu. Nej, ikke nu. Jo, fordi der er gået 10 minutter. Og så... Ja. Alright. Så... Yes, vi ses sgu. Hej alle sammen. Siger...